Lars. Irriterende. Voksendyret. Voksendyret starter sin morgen ud ved at brygge lidt kaffe til ganen. Denne del af voksendyrets morgen er en utrolig vigtig del, som er afgørende for voksendyrets lange arbejdsdag. 7 ud af 10 danskere drikker kaffe, og i gennemsnit drikker mænd 4,5 kopper kaffe om dagen, og kvinder drikker 3,4. Man siger også, at 2 kopper kaffe kan øge ens koncentration. Her ser vi voksendyret indtage den nybryggede kaffe. Det er den første ud af de mange kopper, der bliver drukket hver dag. Her ser vi teenage-dyret. En skabning skabt af voksendyret. En etage under teenage-dyrets rede er de 2 voksendyr i gang med en vigtig, men en utrolig svær samtale. Teenage-dyret er begyndt at få kærester, og dette gør voksendyrene utrygge. Lars, jeg synes, vi skal tage en snak med Christine. Hun har begyndt at ses meget med om Carl der, og jeg er ikke sikker på, om han er godt selskab for hende. Nej. Ham Carl der, ikke? Jeg kan ikke lide ham. Nej, men jeg vil nødig bestemme over Christine. Altså, hun skal selv få lov at styre sit liv, ikke? Hun skal ikke føle sig... Ja, men ikke sammen med ham Carl. Det dur ikke. Nej, men så længe de bare er safe, og så nogle ting er i orden, så må det være. Jeg kan ikke lide ham, Carl. Okay, skal vi kalde på Christine nu? Ja. Christine? Ja? Voksendyret prøver at komme i kontakt med teenage-dyret. Teenage-dyret hører som altid første gang, de hyler efter hende. Hun hyler tilbage. Men de gamle voksendyrs hørelse svigter. De hører intet svar og fortsætter med at hyle. Hvad er det? Sæt dig ned, Christine. Vi skal lige snakke om noget vigtigt. Det her er nok lidt den samtalen. Ja, du er begyndt at se så meget med Carl. Død på sådan... Ej, Lars. Du er begyndt at se så meget med Carl. Christine, det er okay. Det er naturligt. Det er meget naturligt at... Lars! Vil du stoppe? Men du skal huske sikkerhed. Ja, skat. Og du ved, du skal huske kondomer, ikke? Og vi vil gerne med glæde købe den for dig. Altså, ikke? Hvad vil I? Nej, ikke andet. Vi vil bare have den her snak med dig og lige høre, hvad er dine planer er. Ja, du skal ikke være sur på os, vel? Nej. Det. Jeg skal til en fest i aften. Okay. Synes lige, hvornår? Skal vi lige tage ned og købe nogle kondomer til dig? Nej, det behøver vi ikke. Det styrer jeg selv. Christina, vi er dine forældre. Vi vil jo bare passe på dig, ikke? Jeg har ikke behov. Voksendyret prøver kun at gøre, hvad der er bedst for deres unger. Men de ved ikke altid, hvad der er bedst. Hvilket jo er underligt, da de engang selv har været et teenage-dyr. Disse slags samtaler finder teenage-dyret yderst grænseoverskridende og super akavet. Og prøver derfor at flygte hurtigst muligt. Dette finder voksendyret meget uforståeligt. For de tror jo kun, at de hjælper deres unger. Men de gør det kun værre. Helt nemt er det ikke at være et voksendyr. Efter en lang og hård arbejdsdag er det ikke tid til at slappe af endnu. Nu skal der nemlig handles føde ind. Herefter skal føden forberedes, og dette er sjældent en kort proces. Her ser vi endnu et teenage-dyr. Denne teenage, han er meget optaget af sit spil. Et spil, som kræver koncentration og fingerdygtighed. Teenage-handen har masser af energi til at hyle op, eftersom han lige har indtaget den tidskrævende føde, voksendyret har lagt sved og tårer i. Men noget har han dog glemt. Jesper, kom ned lige nu! Man kan mærke på voksendyret, at der er noget helt galt. En skarp tone og et gnævent ansigt. Teenage-handen forlader nu det spændende spil og går på sine 2 poter ned til det skræmmende og bedrevidende voksendyr.
Hvad? Voksendyret kigger med et vredt ansigt ned mod fodringsbordet. Du har vist glemt at putte din ting ned i opvaskeren! Ej, du mener ikke, jeg er kommet hele vejen ned for at tage én tallerken? Du gør det bare, fordi jeg siger det. Teenagehanden har glemt at sætte sin tallerken i opvaskeren. Ifølge teenagehanden overdriver voksendyret utrolig voldsomt. Du glemte et glas! Det var jo bare én tallerken. Voksendyret er ifølge os en underlig skabning. Den har været igennem mange stadier af livet, men der er stadig lang tid igen. Kan vi forstå dem? Nej, men jeg tror aldrig, at vi kommer til at forstå hinanden fuldt ud. Men én ting er sikkert. Der er brug for os alle sammen, fordi sammen bliver vi klogere.